God aften, alle sammen velkommen til RepairGuide.dk. Det her det er ikke en dimsevideo, det er en ren og skær konkurrenceudtrækningsvideo. Her er klokken 10 minutter over 12, det er søndag aften. Du ser selvfølgelig den her i dag mandag, men klokken er 10 minutter over 12. Og konkurrencen er slut. Vi skal finde 5 vindere af de her fede præmier. Der var 3 soundbar, eller jeg har 3 soundbars. Sådan en budget soundbar. Det er ikke noget stort, vildt prangende, men det er en rigtig fin soundbar til en okay lyd foran din laptop, eller hvor du nu ville bruge den her. Så har jeg 2x2 sæt, altså 2 af de her Bluetooth-højtaler, vinder du et sæt, som kan linkes op til en højre-venstre kanal. Et rigtig lækkert, vellydende faktisk sæt fra Trust. De 3 første vinder, første, anden og tredje præmie, får frit lov til at vælge ud fra de her præmier, og det der så er tilbage, må vi finde ud af, hvem der får hvad. Jeg skal også nok sløre jeres data, jeg skal også nok slette jeres data efter det her. Jeg ville også have brugt den her gode gamle lykkehjulsting, den synes jeg er super fed. Nu er den så overgået åbenbart til at blive en betalingsservice. Der er sgu snart ikke noget, der er gratis mere. Så jeg vælger i dag at bruge Goggle. Jeg har taget gode gamle Goggle med her, som vi kan få til at vælge nogle tilfældige numre for os. Alle jeres data er lagt ind i et Excel-ark, og så har I simpelthen et rækkenummer. I har et cellenummer fra 1 til 499. Der er 499, der har valgt at svare på den her konkurrence. Jeg havde da håbet på nogle flere, når der er omkring 3500, der har set den, men det er også okay. Jeg skriver lige hernede under mig nu, hvad tidskoden er til selve konkurrencen, fordi jeg synes lige, at vi skal snakke lidt om det, I rent faktisk svarede på. For det synes jeg rent faktisk var ret interessant. Og jeg skal nok lige sløre jeres data, så ingen af jeres mail eller telefonnummer eller noget kommer ud i æteren. Men lad os lige kigge på, hvad I rent faktisk skulle svare på, og hvad I har svaret. Udover e-mail og navn osv. og eventuelt mobilnummer, så bad jeg jer rent faktisk om at svare på, hvilket smart home system har du. Afkryds alle relevante. Nu ved jeg ikke lige, hvorfor Google screwer det her op, men hvis vi kigger på den første, der er rent faktisk 97 af jer, der har Homey Pro ud af næsten 500, så det er jo sådan set en femtedel, 20%. Så nedenunder kan man ikke se, hvad der står ude i venstre side, men det er altså Philips Hue. Der er rigtig, rigtig mange af jer, der har Philips Hue. 324 af jer har svaret til Philips Hue. Samsung SmartThings, også ret mange, 160. Og så skal der stå Decons hernede. Det er 27, der allerede har hoppet på Decons-vognen. Home Assistant er der faktisk også nogle, en del af derude. Jeg er ked af, at jeg ikke kan... Jeg kunne godt, men man kan sgu ikke være alle vejen. Jeg laver ikke noget Home Assistant. Det kan være en dag. Jeg snuser til det. Jeg vil ikke love noget. Og så er der rigtig, rigtig mange af jer, der har Google. Og faktisk 366 af jer har Google. Og 66 af jer derude har Alexa, og der er 28, der ikke har købt noget nu, og så kommer den ellers lidt dernedad med noget Wiser og noget Raspberry Pi osv. osv. Lad os hoppe videre ned til næste spørgsmål her. Hvilket videoer finder du mest interessante? Du må godt vælge flere. SmartThings er selvfølgelig stadigvæk, eller ikke selvfølgelig, men den er stadigvæk i top. Der er 304 af, der faktisk stadigvæk synes SmartThings er interessant. Homey er på 219, så det kommer stærkt efter. Vi har noget Hue-lys. Næsten 400 af jer synes altid, eller 400 af jer synes, at Philips Hue er fedt at kigge på ud af de 500, der har svaret. Reviews er almindeligt tech, hørebøffer 250, computervideoer, bygning, reparation og så videre 187, udpakning er ubrugeligt, Kina Wongoy 288, jeg tager det til mig, der er over 50%, der stadig gerne vil se Kina Wong crap. Jeg skal nok få bestilt noget hjem fra Ching Chongland, et eller andet fuldstændig ubrugeligt crap. Og så er der rigtig mange af jer, der synes, at det er bare hyggeligt med noget dansk YouTube. Tak for det. 171 har sagt, jeg er ligeglad. Bare det er noget dansk hygge. Tech YouTube. Og så er der en rigtig, rigtig masse andre svar hernede. Lad os tage et par stykker af dem.
Jeg ser alle dine videoer, da jeg er vild med din måde at forklare tingene på, uden den helt store viden, så alle kan være med. Uden den helt store viden skal der nok stå. Bare kom med nogle videoer, jeg ser dem alle sammen. Reviews er noget kvalitet smart home produkter. Nørderi omkring protokoller og systemer. Ja, mere kaffe er der en, der vil have. Så er der en, der hedder en hernede, der faktisk svarer her, kunne faktisk bedre lide dit indhold i gamle dage. Det var mere alsidigt. Note taken. Tak for den kommentar. Dejligt, at I gider at være ærlige omkring det i hvert fald. Udpakning af Kina Sjov er det mest underholdende, og sidste nyt fra for eksempel Lidl, osv. osv. Og den sidste, dem der får mig til at købe gejl, altså videoer, der får mig til at købe gejl, jeg muligvis ikke havde brug for, men nu har jeg helt vildt brug for det, fordi man har set en RepairGuide.dk-video. Så spurgte jeg om, hvad bruger du af musiksystem derhjemme, hvis du har noget? Der er 174 af jer, der rent faktisk har Sonos, inklusiv IKEA. Der er rigtig mange af jer, rigtig mange, der bruger Google Nest Audio eller Google Cast. Alexa er der ikke så mange af tilbage eller mere. Der er rigtig mange, der bruger Bluetooth-højtaler rent faktisk. Jeg var faktisk ikke klar over, at der var nogen, der stadigvæk havde Denon Heos-system. Det er der, 14 styk. BO er der en hel del, 38 styk, der bruger. Almindelig stævnlæg er også stadigvæk populært. Og så er der faktisk 20 af, der ikke rigtig spiller musik derhjemme. Det er også fair nok. Og så kom der en af de, jeg skulle til at sige en af de dyre, men en af de lidt mere følsomme. Og jeg er egentlig glad for, at jeg spurgte om det, for jeg vil godt stikke en føler i jorden, og jeg vil godt lige slå helt fast. Du skal ikke betale en krone for at se RepairGuide.dk. Det her er bare ikke rentabelt. Jeg ved ikke, hvor længe jeg kan overleve kun på YouTube, så det kunne være, at jeg ville tilbyde et medlemskab, som man hver måned kunne støtte RepairGuide.dk. Det er ikke, jeg gentager og siger det en gang til, det er ikke noget, du skal. Så lad nu være med at blive helt rød i knuppen af ophidselse. Jeg vil bare gerne vide, hvor vi lå henne. Og jeg fik da delt vandene her. Der er 56, undskyld, jeg kan ikke se noget, jeg skal have briller på. Det er sent på aften. 55,3% er ok med, og jeg tilbyder medlemskab, hvis ikke det er for dyrt. 32% er jeg vil ikke betale for at se YouTube-videoer. Det er fair nok. Og så er der rigtig mange af jer, som har lagt nogle fede kommentarer nede under her, under andet. Og der er en, der nævner, at han gerne vil, men er studerende, så synes ikke, der er økonomi til det. Det er fair nok, hvis ikke man kan undvære en 10 eller en 20 på den konto. Jeg ved godt, at studerende er hårdt trængt. Der er en her, der er generelt modstander af abonnement. Det er desværre en trend for tiden, så for søren, nu vinder jeg ikke noget. Jo, selvfølgelig vinder du alligevel. Det er fuldstændig lige meget, hvad du har svaret her. Jeg vil bare gerne have jeres ærlige svar. Og det fik jeg så også. Der er i hvert fald blevet delt nogle vand her. Så lad os lige tage den sidste, så skal vi nok gå til konkurrencen. Hvis man nu er for et medlemskab, hvad er så en fair pris at betale for sådan et medlemskab? De fleste af jer, en tredjedel cirka, har sagt en 10'er, så er der 27%, der sagde 19 kroner. Der er faktisk nogen, der er okay med 16%. 16% er ok med, at det er 29 kroner. Og det er fair nok. Jeg vil bare gerne lige stikke en føler i jorden. Og jeg siger det lige for femte gang. Man skal ikke betale for at se RepairGuide.dk og kommer heller aldrig til at skulle betale. Hvis man har lyst til at betale hver måned, så skal man være hjertelig velkommen til det selvfølgelig, som sagt. Jeg ved ikke, hvor længe jeg kan holde den her båd flydende, hvis ikke der kommer lidt indkomst fra andre steder. Men jeg kommer ikke til at skille skidt for sig og snot for sig. I kommer ikke til at blive delt op. Alle kommer til at kunne se mine videoer. Har man så bare lige den ekstra rådighed i sit budget og gerne vil, jamen så kan det være, at jeg tilbyder, at man kan supportere mig den vej igennem, uden måske at få noget specielt. Som sagt, jeg vil ikke lave forskelsbehandling, uanset om man betaler eller ej. End of discussion. lad os gå til konkurrencen, og jeg har taget min trusty goggle med her, fordi lad os lige hoppe over på full cam.
Jeg har taget min trusty goggle med her, og så har jeg et Excel-ark, hvor alle jeres navne står i. Det kan vi da lige hive op her. Og her er Excel-arket med alle jeres svar i. Jeg har kopieret alle jeres navne, jeres e-mail. Jeg har taget det på e-mailadressen. Jeg skal nok sløre jeres data selvfølgelig, men jeg har taget alle jeres e-mailadresser og kopieret over i et rent Excel-ark. Så den hedder altså ikke fra 2 til 500, men den hedder fra 1 til 499, fordi der er 499, der har svaret. Så skulle vi ikke bare få hende der goggle der til at vælge et nummer til os. Jeg har hende stående her, og jeg vælger fra 1 til 100, fra 100 til 200, 200 til 300 og så videre, så vi får 5 helt random, fuldstændig vinder af de her præmier. Så lad os få det første nummer fra Google. Hey Google. Vælg et tilfældigt nummer fra 1 til 100. Her er et tilfældigt tal 40. Jeg må hellere skrive det her op, nummer 40, og så skal vi nok liste alle jeres navne, når vi er færdige. Hey Google. Vælg et tilfældigt nummer fra 100 til 200. 183. 183. Hey Google. Vælg et tilfældigt nummer fra 200 til 300. Her er et tilfældigt tal 280. 280. Hey Google. Vælg et tilfældigt nummer fra 300 til 400. Her er et tilfældigt tal 325. 325. Hey Google. Vælg et tilfældigt nummer fra 400 til 499. Her er et tilfældigt tal 476. 476. Jeg fik 5 numre. Lad os lige hive de 5 vinder frem fra Excel-arket, og så skal jeg nok sørge for, at jeg får kontaktet jer alle sammen. Men lad os lige kigge på, hvem der har vundet i den rækkefølge, som numrene kom ind. Og det første nummer var nummer 40, og den heldige vinder er Bjarne Watsham. Bjarne, du er første vinder, og du kan altså frit vælge mellem en soundbar eller 2 sæt højtalere. Det var nummer 40, så lad os tage den næste, som Google valgte, og det var 183. Lad os se, hvem den heldige var der. Jens Slot er nummer 2 vinder med nummeret 183, og det er det nummer, du har fået ud i tabel. Nummeret her, Jens, så jeg tager lige fat i dig, og du kan selvfølgelig også pt. Vælge frit mellem det ene og det andet. Lad os tage den næste, 280, lad os se, hvem der er den heldige vinder der. Og nummer 280, som Google valgte, er Mads Nylev. Du er den heldige vinder. Mads, hvis nu begge af de her højtalersæt, Bluetooth-højtalere, ryger, så er der altså en soundbar tilbage, men vi finder ud af det. Og så skal vi have fat i nummer 325. Den har vi der. Det er Michael Christensen, som altså er den heldige fjerdevinder og vinder en af de her ting. Og som bemærkning, så foretrækker Michael altså link til MobilePay-donationer, hvis man skal donere. Det er også fair nok. Den sidste er nummer 476. Lad os se, hvem det er. Det er Trine Rosenlund. Trine, du er nummer 5 vinder. Jeg er træt. Jeg skal ikke gå i seng lige om lidt, men jeg skulle altså lave den her video færdig. Trine Rosenlund, du er den 5. og sidste vinder i den her konkurrence, og nu kan jeg se, du har skrevet et telefonnummer. Jeg lagde ikke mærke til, om I andre havde skrevet et mobilnummer, men jeg tager fat i jer mandag aften. Måske før den her video er kommet ud, det kan også være, at det først bliver efter. Men tillykke til alle vinderne, og så til alle andre, tusind tak for besvarelse af den her spørgerunde. Det gav mig en indsigt i, hvad I rent faktisk går med og har derude af udstyr, og hvad I synes om det her betaling osv. Det gav mig nogle rigtig, rigtig gode data, som jeg selvfølgelig vil tage notits af. Og jeres personlige data skal jeg nok sørge for at slette i forhold til GDPR, og jeg skal komme efter dig, skal jeg. Kan I have en fantastisk mandag, og så ses vi snart igen, og der er masser af flere præmier på vej. Jeg har også noget Philip Blå Avis, som jeg snart skal have lavet, fordi tingene er ved at stakke sig lidt op. Så vi ses snart igen. Hygge. Hej.
Wow, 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 it's very nice.